Toerne er imødekommende og meget smilende mennesker. De er ude og møde andre mennesker for at opleve deres behov, være der for dem, støtte andre mennesker, hjælpe dem, være der i det hele taget. De er enormt gode til at opfange andres behov, og faktisk så er de så meget ude i omgivelserne og ude for at fornemme andre mennesker, at de helt kan glemme sig selv og helt kan have svært ved at mærke efter, hvad de egentlig selv har brug for. De søger anerkendelsen hos andre mennesker, for på den måde at være noget værd. Føler, at toerne de føler, at de er i kraft af det, de gør for andre. De kan have svært ved at bede om hjælp eller tage imod hjælp. Og det kan være rigtig svært for dem at sige nej, når de bliver spurgt om noget. Så hvis man spørger toerne om hjælp, så er det meget svært for dem at sige nej. Men de er meget udadvendte og glade og hjælpsomme mennesker. De falder nemt i snak med andre, får meget hurtigt øjenkontakt og søger andre mennesker også for at skabe relationer. Når man snakker med toere, så vil man opdage, at opmærksomheden hurtigt kommer til at havne på dig. Fordi toerne de hele tiden flytter opmærksomheden fra sig selv og over i den anden. De er meget sympatiske mennesker, og de er rigtig gode til at skabe god stemning, fordi de sætter sig ned og lytter. Og ofte så kommer netop samtalen meget hurtigt til at handle om dig. Noget af det, som toerne de bidrager med, det er at skabe relationer til andre mennesker. Og det betyder altså også, at for eksempel, når man ser dem på en arbejdsplads, så er de som oftest dem, som er rigtig gode til at sørge for, at der bliver snakket på tværs, at man kender hinanden, også på det private plan. Ja. De vælger tit servicefag, eller steder, hvor det handler om kommunikation og menneskers udvikling. For det er der, hvor toerne virkelig kan bruge deres evne for at spotte andres potentialer og hjælpe folk videre. At de virkelig kan bruge det. Toerne de er meget positive mennesker, er ofte charmerende og gode til at skabe relationer til andre. Find ud af, hvilken en enagramtype du er. Gå ind på coreprofile.com og udfyld en gratis mini-core profile der. Bagefter har du mulighed for at invitere venner og bekendte, familie, kolleger og lignende til også at prøve en core profile. Accepterer de din indbydelse, så har du også muligheden for at se, hvordan de kan genkende sig selv i alle 9 enagramtyper.